Hellebjergs Idrætshus. Vores efterskole har en suveræn beliggenhed, både tæt ved skov og vand, og kun 1 kilometer ned til centrum af vores lille hyggelige by Juelsminde. Her på Hellebjerg har vi 4 linjer. Fodbold, badminton, golf og håndbold. Når vi er så mange som vi er, så er vi delt op på flere forskellige hold og niveauer, for at alle har en mulighed for at være med. Og vi har også tilmeldt en efterskoleturnering, hvor vi har andre gode efterskolehold, men selvfølgelig så vinder Hellebjerg altid. Udover den almindelige træning på ens linjefag, har vi alle en fysisk træning hver uge. Og samtidig dyrker vi også atletik og forbedrer vores færdigheder. Her har vi et klasseværelse, hvor vi kan gå ind og høre en 9. og en 10. klasser om, hvordan det er at gå i skole her på Hellebjerg. Jeg hedder Simon, og jeg går i 9+ her på Hellebjerg. Og 9+ det er sådan, hvor vi har nogle studiedage, hvor vi lærer at studere. Og det kan give os en rigtig god bagage i forhold til nogle videregående uddannelser. Ja, jeg hedder Andreas, og jeg går på Hellebjerg First. Og Hellebjerg First er sådan noget med, hvor du har sådan nogle forskellige 3-ugerskurser på forskellige niveauer, enten niveau 1, 2 eller 3. Og de her kurser, dem må du så valgt inden du begynder her på året. Og så er der sådan noget med, at de her kurser sørger for, så, at du ikke skal til eksamen, men der kun er terminsprøver et par gange i året. Det, der bliver vægtet allerhøjst på Hellebjerg, er fællesskabet. Det her, det er skov. Det er bare 1 ud af de 12 steder, man kan bo. På Hellebjerg har vi familiegrupper. Og en familiegruppe består af 8 personer. 4 drenge og 4 piger. Vi har hver en familiemor eller en familiefar. Og det er rigtig rart, fordi så ved man, at man altid har en, man kan komme til, hvilket gør, at man føler sig meget mere tryg. Vi mødes hver onsdag for at snakke om tingene. Og hvis man har problemer, løser vi dem indbyrdes. Ikke nok med, at vi har vores lille trygge familie at være sammen med, nyder vi også samtidig at samles i større grupper rundt på fællesstederne her på skolen. Og hvis du kun møder modstand på din vej, ved du, jeg stiller op med hele mit band og holder fest, fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Er du blevet hostlet, har du fået dit hjerte knust, vil jeg bede tossen pænt om at gå sin vej. Tag dig med ud i byen for at glemme det hele og få en sjus, fordi jeg ved,